Goddag og velkommen til PME Nyhederne. Mit navn er Marlene Grønfeldt, og i dag har vi fokus på homoseksuelle. Flere og flere flygter fra deres hjemland på grund af deres seksualitet, og vi har været ude at snakke med en af dem. Fatima Salem flygtede for 7 år siden fra sit hjemland på grund af hendes seksualitet. Hun har ingen kontakt til sin familie, der ikke ønsker at se hende, netop på grund af sin seksualitet. I dag bor hun i Vanløse og arbejder på et lille bibliotek. Mig og min kæreste Anna, vi drømmer om at få børn, men rettighederne er meget, meget strenge. Rettighederne for adoption er meget strenge og meget hårde, og især hvis man er homoseksuel. Og min kollega Emilie er lige nu på jagt efter jeres meninger om homoseksualitet. Hvordan står det til derude? Vi har desværre ikke været heldige at finde nogen, som ønsker at stille op i et interview. Men lad os se, om vi ikke er heldige. Undskyld mig. Jeg har lov at spørge dig om nogle spørgsmål. Jeg er fra nyhederne. Har 2 minutter? Okay, kunne du så ikke lige tage hætten af? Du er jo Gudrun Grundtvig. Homoseksuelles rettighedsforkæmper nummer 1. Og jeg bliver lige nødt til at trykke din hånd. Hvor er det fedt. Ej, hvor er det fedt. Jeg har nogle spørgsmål, jeg vil spørge dig om. Du er jo selv homoseksuel. Er du nogensinde blevet udsat for at blive set skævt til? Nogen har råbt noget efter dig på gaden, eller sagt noget grimt til dig? Ja, det er jeg. Kan du Der finde var noget? for eksempel nogle drenge, som sagde til mig, at jeg var mega interesseret. Jeg var virkelig væmmelig at se på. Og det har taget på mig meget. Tror du danskerne kan acceptere dig homoseksuel her i Danmark? Det har de jo bare at gøre. Det er jo egentlig deres egen mening. Og de skal ikke tro, at jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, men Føler du dig ikke velkommen her i Danmark? jo, det gør jeg. Okay. Jeg er ligeglad med deres mening, så jeg holder mig bare til mig. Tusind tak. Hvor er det dejligt. Tusind tak. Tilbage til studiet. Her først på dagen har vi været rundt og ringet på jeres dørklokker for at høre jeres holdninger om homoseksualitet. Og ja, vi fik et par blandede meninger. Lige nu står vi i det nye boligbyggeri på Hømarksvej. Det her er en af de nyeste lejligheder. Det er nummer 15. Lad os se, om der er nogen hjemme. Jeg tror ikke. Jo. Hej, eller goddag. Må vi have lov at spørge dig nogle spørgsmål omkring homoseksualitet? Hey, gå jeg svage for. Gør væk med det kamera der. Ja, vi var altså ikke så heldige i den anden lejlighed. Så lad os prøve herinde og se, om vi er heldige at få en, som gerne vil være med til det interview. Jeg tror ikke, der er nogen hjemme. Jeg prøver det igen. Lad os prøve en sidste gang. Ja, hvad er der? Hej, jeg hedder Emil, og jeg kommer fra nyhederne, og jeg vil gerne høre, om du vil med til at stille op i et interview omkring homoseksualitet. Ja, selvfølgelig. Nej, vent. Der er så meget, jeg kan bruge min tid på. Okay, jeg tror bare, vi prøver villa-kvartererne. Kom. Nu er vi så på en helt tilfældig villavej her i byen, og jeg håber endelig, der er nogen, der ønsker at medvirke i et interview. Vi prøver. Jo, men sandt, der kommer nogen nu. Hej, jeg hedder Emil, og jeg kommer fra nyhederne. Har du 2 minutter til at deltage i et interview? Jo. Det handler omkring danskernes holdning til homoseksualitet. Ja. Okay. Hvad er din holdning om homoseksualitet? På grund af dit svar. Det har jeg det fint med. Ja. De skal have det, ligesom vi har det. Der skal ikke gøres forskel på mennesker. Hvor er det bare et smukt svar. Kender du nogen, der er homoseksuelle? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Nej. Okay, det er bare i orden. Og hvis du kender nogen, så vil du behandle dem ligesom dine andre venner. Ja, selvfølgelig. Tusind tak. Hej, ha' en god dag. Ja, tak. Endelig! Ja, og det var så denne omgangs nyheder, så vi ses igen kl. 18.